Ja, nu kommer vi så til opgave nummer 3. Opgave 3, der skal vi regne på termisk energi. Og nu skal jeg lige finde her. Termisk energi er det samme som varmeenergi. Og der er 2 sammenhænge, hvor den ændres for et legeme. Enten når temperaturen ændres, altså når det bliver koldere eller varmere, større eller mindre temperatur, så kan det udtrykkes ved, at det her legeme, der får større eller mindre temperatur, at det har optaget eller afgivet noget termisk energi. Og der er selvfølgelig sådan, at hvis det afgiver termisk energi, så bliver temperaturen mindre, og hvis det optager termisk energi, så bliver temperaturen større. Der kan dog også komme ændringer i den termiske energi, uden at temperaturen ændres. Det er, hvis jeg har noget vand eller noget is, der smelter, så skal det have noget termisk energi for at kunne gå fra at være på fast form, som for eksempel, eller som is er, det er jo et hårdt materiale, til at gå på flydende form, som vand jo er, når det er flydende. Det kan også være, når vandet fordamper, så skal det bruge noget energi til at kunne løsrive sig fra vand, eller de enkelte molekyler, de skal have noget ekstra energi for at kunne løsrive sig fra vandet og komme ud på gasform. Så der vil det skulle optage noget termisk energi, uden at temperaturen øges. Det er også derfor, vi sveder. Fordi når vi så sveder, så kommer der noget vand ud på os. Og hvis ikke luftfugtigheden i forvejen er alt for høj, så vil det vand, der er i sveden, det vil så fordampe. Og i og med at det fordamper, så optager det noget af den termiske energi, der er omkring os, hvorved temperaturen bliver sænket. Vi bliver afkølet på den måde. Omvendt, når noget fryser til is, så vil det jo så afgive noget termisk energi. Den er grunden til, at hvis der er ude ved havet, at der er typisk varmere om vinteren end inde i landet. Fordi selv når vandet bliver så koldt, det begynder at fryse til is, så afgiver det stadigvæk noget varme efterhånden, som det går fra at være vand til at være is. Ja. I opgaven, der skal vi beregne på noget is, der først bliver varmet op til det når sit smeltepunkt, altså de 0 grader, og derefter smelter, og så til vand, og så bliver vandet varmet op. Vi er nødt til at tage det i de her 3 omgange, fordi is, altså vand på fast form, og så vand på flydende form, har forskellige varmefylde. Når temperaturen ændres, så har vi formen her, at den energi, der bliver frigivet eller optaget, det kan vi finde ved at sige massen. Det er klart, at hvis jeg har måske en lille kop med 50 gram vand i, der skal varmes op til at lave kaffe, eller hvis jeg har en badekar med 50 kilo vand. 50 liter er nok til at fylde badekar, det kan også være lige meget. 50 kilo vand, det er selvfølgelig, det kræver mere energi at skulle varme op det samme stykke. Eller hvis jeg har en lille sten eller en stor sten, så er der også forskellige mængde energi, der skal til for at varme dem op. Så er det også klart, at vi skal have temperaturstigningen med. Delta T, vi husker, at delta det betyder ændring, og T det står for temperatur. At om jeg skal gøre det 3 grader varmere eller 33 grader varmere, der kræver det selvfølgelig, jo større temperaturstigning jeg skal have, jo større mængde energi kræver det.
Så har vi C'et, det er jo varmefylden, altså at det kommer an på, hvilket stof det er, der bliver varmet op. Og der skal vi være opmærksom på, at selvom en kemiker vil sige, at H2O på fast form og H2O på flydende form, det er det samme stof, så har is, altså vand på fast form og vand på flydende form, forskellig varmefylde. Så som sagt, når noget det går fra fast til flydende form, eller fra flydende form til fast form, eller fra flydende til gasform, altså fordamper eller fortættes, og går fra gasform til flydende form, så kommer det også til at afgive eller optage noget termisk energi. Og der har vi igen, at den stofmængde, som der taler om, det har betydning. Det kræver mere energi at skulle smelte en stor klump is, en lille isterning, eller også andre stoffer, for eksempel om jeg vil smelte sådan en lille smule chokolade, når jeg laver konfekt til jul, eller om jeg smelter en stor portion chokolade. Det kræver en større mængde energi, jo mere chokolade jeg smelter i gangen. Nu kommer jeg for langt frem. Jeg kommer for langt tilbage. Der må jeg undskylde, at jeg lige kom til at rode rundt i mine slides. Altså hvis jeg så vil udregne, hvor meget energi jeg skal bruge på, at noget smelter, så er det så massen af det, jeg smelter, gange med stoffets smeltevarme. Og her, LS, det betyder, at det er smeltevarme, hvor ekstra stoffer det smelter. Det kan også være, at jeg har noget stof, der fordamper. Og der er igen, jo mere af det der er, jo mere energi kræver det. Og for at udtrykke, hvor meget der er, så har vi massen af det. Og så gangen med fordampningsvarme, LF, hvor F står for fordampning. De her formler, de står også i jeres bøger. Men lige den her med smeltevarme og fordampningsvarme, de skrevet op på en lidt anden måde, så det er smeltevarme eller fordampningsvarme, der er isoleret. Ja. Så jeg prøver at regne på et eksempel. Først så skal vi støbe nogle tinsoldater, og jeg derfor skal smelte noget tin. Og jeg har en klump tin, der vejer 173 gram. Nej, stod over 137 hedder det tal. 137 gram tin, eller 0,137 kilo. Jeg vil gerne vide, hvor meget energi jeg skal bruge for at smelte det. Og der skal jeg være opmærksom på, at der indgår 2 ting i det. Så der er 2 opgaver i en her. Først så skal tinnet jo varmes op, før det begynder at smelte. Og bagefter, når det så er nået til op på til det smeltepunkt, altså den temperatur, hvor det kan begynde at smelte, så skal der også bruges noget energi på at smelte det, som sagt. Vi starter med at se på, hvor meget energi der skal bruges til at varme det op på smeltepunktet. Der har vi jo vores formel, at den energi, der skal bruges for at varme det op, det er massen gange varmefylden gange temperaturændringen. Massen, det er jo de 0,137 kilo. Kilogram må jeg hellere sige, når jeg er fysiklærer. Og hvad er så varmekapaciteten, og hvad er temperaturstigningen? Varmefylden, den prøver jeg at slå op i bogen. Bladre. Og der står ikke tin i den tabel, der er der. Pyt med det. Jeg er gået på nettet, og der finder jeg ud af, at varmefylden for tin, det er 0,21 kJ per kilogram grader Celsius. Der skal vi være opmærksom på, at der står, i den tabel, jeg fandt der på nettet, der står det oplyst i kilojoule per kilogram. Ikke i joule per kilogram, som der er i tabellen i bogen. Jeg kan også se, at smeltepunktet, den temperatur, jeg skal varme tinden op til, før den begynder at smelte,
det er 232 grader Celsius. Så er jeg ved at have de ting, jeg skal bruge for at kunne udregne det. Jeg kender massen, jeg kender varmefylden, temperaturstigningen. Der skal vi se, at jeg skal op på 232 grader, fordi det er smeltepunktet. Og lige nu skal vi sige, at tinden den er på stuetemperatur, det er sådan 20 grader Celsius. Dem trækker jeg fra hinanden. Det giver 212 grader Celsius. Og vi skal huske her, når jeg lægger sammen og trækker fra, der siger plus og minus, så er det antallet af decimaler, som vi kigger på, ikke antallet betydende cifre. Så her der er vi det rigtige antal betydende cifre ved de her tre. Når det er plus og minus, så er det antal decimaler efter kommaet. Her er der 0 decimaler efter kommaet, 0 decimaler efter kommaet. Så skal vi have 0 decimaler efter kommaet i resultatet. Nu kender jeg, som sagt, både min masse, min varmefylde og temperaturstigningen. Så kan jeg udregne den termiske energi, som mit tin det skal have tilført, før den op på smeltepunktet. Jeg sætter tallene ind i formen. Så når jeg ganger sammen, der bruger lommeregneren, det er lidt overskueligt at skulle gange de her tal i hovedet. Så får jeg, det bliver 6,09924. Så skal jeg tænke over enheden. Jeg kan se, at vi har kilo og kilo her. Her bliver det ganget med kilo, her bliver det divideret med kilo. Kilogram, jeg hellere sige med fysik her. Fordi hvis jeg bare siger kilo, så kunne man jo tro, det er kilo ligesom her i kilojoule, at det betyder, at der er 1000 eller andet. Hvis jeg siger kilogram, så ved vi, at det er sådan 1000 gram, altså det vil vægtenheden kilogram i arbejdet med. Så altså kilogram og kilogram går ud med hinanden. Det samme det gælder for grad Celsius og grad Celsius. Når alt det går ud med hinanden, så er det bare kilojoule, der er tilbage i. Så skal jeg tænke på betydende cifre. Og der bemærker vi, at i denne der er der 1, 2, 3 betydende cifre. Husk, at det 0, der står foran, det tæller ikke med. Så her der har vi 1, 2, for igen det 0, der står foran, tæller ikke med. Så har vi 1, 2, 3 betydende cifre. Så der hvor der var færrest betydende cifre, det er den, der får lov til at bestemme. Der var der 2 betydende cifre, så jeg skal runde af her og smide det her nital og så videre væk. Så det tal jeg smider i papirkode, det er et nital, så skal jeg runde op. Så det bliver de 6,1 kilojoule, som jeg skal have tilført til det her tin, før den er op til smeltepunktet. Så skal tinden så også smelte. Så bruger jeg formlen for den energi, der skal til for at smelte det. Jeg slår smeltevarmen op i den tabel, jeg fandt før. Der står nemlig også smeltevarme for tin, det var heldigt. Og der står smeltevarmen for tin, det er 59 kilojoule per kilogram. Det sætter jeg ind i formlen. Jeg regner ud. Og jeg ser her, at vi har et kilo her, et kilogram her og et kilogram her. Det går ud med hinanden. Så er det kun kilojoule, der står tilbage. Og tallene gange sammen, det bliver 8,083. Igen, der ser vi, at jeg har 1, 2, 3 betydende cifre her. Jeg har 1, 2 betydende cifre her. Så jeg runder af, og igen der skal jeg runde op, fordi der står et 8-tal her, som jeg skal smide væk. Så det giver i alt 8,1 kilojoule. Nu ved jeg, at jeg får smelte, der kræver det 6,1 kilojoule på at varme det op til når smeltepunktet, 8,1 på at smelte det. Så giver det i alt 14,2 kilojoule, jeg skal bruge.